Hej YouTube. Hvad så YouTube? Okay. I dag kommer der et lille server update. Ja, en server update. Helt ny server update. En kæmpe server update. Rigtig stor en. Og så er det ikke på mig. Men vi bygger sådan nærmest en ny spawn, kan vi sige. Det er Chase. Ja. Og vi vil gerne sige tak til Christian, Oliver og Thor. Han er mega nice. Og så, det var bare dem. Du har ikke lavet noget. for at kunne hjælpe os. Ja. Og det her tog 3 timer og en halv time og vi er stadig i gang med at bygge. Stadig i gang med at bygge. Ja, det er ikke helt færdigt. Men lige det her, det tog 3 timer sådan. Ja. Og vi lavede... Kom. Hvor er du? Der. Vi er i gang med at lave et tiprum. Det der kan I så gå ned. Det er sådan set regler, det er ikke tiprum. Tiprum, det er noget for dumt. Regler, det er bedst. Ja, det er regler også. Og hvor man kan donere. Hvor man kan donere. Ja, det kommer også dernede. Ja, vi har bare ikke lavet noget her indtil videre. Det går vi i gang med nu. Og i næste server burde det her være færdigt. Ja, og de har også lavet nogle andre ting til vi skal vise jer. Nå, i mit gameplay, han kom ind. Fuck, du er så dum. Det var en joke. Nå, troede du virkelig, du var på alt i mit gameplay? Hvad er der sket her? Hvad? Hvad er der? Hvad er der? Kom over til TP-rummet. Eller portalrummet. Ja, det var flot, du har lige sættet dig. Jeg har nok ikke gjort det, men du kan se, det ikke er mig, når YouTube-videoer... Hvorfor har du sådan en spand i hånden? Du kan se det bagefter. Det er altså ikke mig. Når videoen er færdig, så kan du bare se, det ikke er mig. Okay. Han tror altså på mig. Hvorfor har du så vand på dig i din inventory? Det har jeg ikke. Jeg kan jo se det. Nej, det... Satan, mand. Hvad fanden er det så her? Nå, men det er bare en kvæl. Jeg håber sgu ikke, der sker noget med det her. Det jeg har lavet, det var Thor har lavet. Det jeg har lavet, det er en shop. Prøv lige, det kan sgu da kun være dig. Fordi, jeg laver ikke gasnet. Det var ikke mig. Du kan se det. Jeg kan jo ikke diskutere med det. Du kan se det, når det er færdigt. Okay, det er det så mig, der har lavet alt det her. Ja. Det er det jo. Hjælp. Café og stripper. Ja. Så har vi din hilsen til Samara. Så hvis du vil strippe, så... Og det er sådan en strippestang. Ja, det er bare en café, det her. Hvor man er nødt at købe mad. Så har jeg lige tænkt på, at man kan komme her og sidde og spise lidt for sig selv. Sådan? Hvorfor ikke noget? Okay, vi har ikke rigtig lavet noget mere. Jo, Jane. Det sagde det først. Nej, nej, det er så bare en lille sjæl, vi har. En rigtig grim en, men stadig. Ja! Det er så en der Oliver, der har lavet vores moderator. Helvede, det var mig, der hjalp. Bum. Nu skal de bare alt det fucking er. Det er ligesom en mega wallerkram. Nå, men vi har ikke rigtig mere at sige sådan set. Det er kun det, vi har lavet den her server update ting. Så. Medina, vi ved godt, at du har været i Hotboys seng i nat, så hvis du ser fotograferne, og du ikke har været det, så dyver du. Ej, så subscribe, rate and make a comment. Hej. Vi ses.